Her er rabarberparasolhat. Og det er den rigtige rabarberparasolhat. Der findes tre slags af de her rabarberparasolhat. De er det til fælles, at de bliver gule, når man krejser her. Så nu skulle den blive eller rabarberrød. Ja, det gør den også. Her bliver den langsomt rød. Det tager lidt tid, men vi har god tid. Og parasolhattene, altså de der spiselige parasolhatte, der kan man bevæge ringen op og ned langs med stokken. Det er et godt kendetegn. Nu prøver jeg ikke lige så at skille, fordi hvis man bare hiver den, så kan man altså også rive ringen af. Men med lidt gelinde, så kan man godt få ringen til at flytte sig lidt opad og nedad. Især opad. Og det er sådan et sikkerhedstegn, så er det en okay spisesvamp. Det lykkedes jo ikke helt for mig den gang. Jo. Ja, det er et godt kendetegn. Og så slet ikke mærke til, at nu blev den smadrerød der, hvor jeg kradsede i den. Ja, gullerød. Det tog bare lang tid. Ja. Og hvis den gør det, og ellers ser nogenlunde frisk og god ud, så har vi en rabarberhat. Det hedder en rabarberhat. Jeg kom til at sige rabarberparasolhat, for det hed den engang. En rabarberhat, og den hedder almindelig rabarberhat, med en masse skæl ovenpå her. Så findes der nogen med enkelte skæl, høje skæl, og der er to arter, den ene er gidsig, og den anden er spiselig. Så, men hvis den ser omtrent sådan ud, med cirka så mange skæl, eller lidt flere og færre. Hvordan skiller man i forhold til den giftige af dem så? Ja, det er virkelig et stort spørgsmål. Det er først for nylig, man har fundet ud af, at den giftige var giftig, og jeg tror ikke, den er så giftig, som man falder død om, altså. Men man kan sikkert godt få noget mavepine af, og jeg kender nogen, der spiste den engang, inden man vidste, at det var en særlig art. Så det er lovlig undskyld. De havde en krone i drivhuset. Den ser noget anderledes ud. Den har sådan en stor knold på neden, og så gror de mange i et knæppe. Så dem holder man sig fra? Ja, hvis man kan huske det. Hvis man spiser dem alligevel, ja, så bliver man lidt syg og dårlig. Men de her, de gror altså solitært, og lige nu er vi i en... En grænskov med sådan 40-50 år gamle rødgraner her på Djursland den 29. oktober. Så det var to svampe. Der var den der lidt trælse derovre, som egentlig så fin ud, og som ikke er til noget. Og så var der den her rabarber parasolhat. Jep. Tak skal du have. Rabarberhat. Rabarberhat, ja. Det gamle navn, det var parasolhat, og det hedder den ikke mere. Ja. Okay. Super.